Jeg hedder Kent Olsen, jeg er forskningsansvarlig her på Naturhistorisk Museum, og i dag der sidder jeg og arbejder med guldsmeden. Vi har et projekt, hvor vi arbejder med DNA fra guldsmeden, hvor vi bruger DNA til at fortælle, hvor de danske guldsmede rent faktisk kommer fra. Vi har arter, som har levet i Danmark, og som måske har været uddøde, men hvor nogle af de sidste jagtsagelser, de er fra 30'erne, og så pludselig, her i de senere år, så er arten blevet genfundet. Vi kan bruge DNA til at undersøge, om arten rent faktisk har levet i Danmark i hele den mellemliggende periode og bare har været overset, eller om det er en nyindvandret art. Og det er der, de naturhistoriske museers samlinger virkelig for alvor kommer i spil, fordi vi har faktisk individer helt tilbage fra nogle af de første jagttagelser af sådan en art som lille blåpil, der er blevet truffet i 30'erne. Så kan vi tage de her individer, ekstrahere DNA fra dem, vi kan gå ud og indfange nye, friske eksemplarer, og så sammenligne den genetiske struktur, om de ligner hinanden sådan rent genetisk. For ligesom at kunne kigge på det her indvandringshistorik, så skal vi have nogle prøver fra Danmark, og så skal vi have nogle prøver fra Europa hele vejen omkring Danmark, så vi rent faktisk kan sammenligne de danske dyr op imod forskellige europæiske bestande. Og det er så det her repræsenterer. De små dyr, der ryger hele dyret i sådan en lille tyvpær med alkohol, mens lidt større præparater, som sådan en som den her kongeguldsmed, som er samlet i Frankrig, jamen der tager vi bare benene af den og propper i alkohol, og så gemmer vi resten af individet som tørpræparat. De er meget sårbare, men når vi har dem i en kuvert, så kan det ligesom holde. En anden måde, det er, at vi satte en nål på dem, og så satte dem ind i en sækkasse. Men på den her måde, så fylder de faktisk ikke ret meget. Hele opbevares på frost. Nu har jeg lige taget det op, fordi jeg lige skal arbejde med det. Det kan det sagtens holde til. Når jeg er færdig med det om lidt, så ryger det ned i fryseren igen. Når vi arbejder med genetik, altså det jeg sidder her og gør nu, det er at registrere egentlig en række dyr, som vi har indsamlet. Propper dem i etanol, sætter etiketter på, så vi ved præcis hvor og hvornår og hvilken art der er tale om. Så kan vi tage de her dyr over i laboratoriet. Det foregår altså ikke her ved skrivebordet, men det foregår i DNA-laboratoriet, hvor der er rene forhold, sådan så vi ikke har kontaminering med DNA fra andre organismer osv. Det er selvfølgelig ikke alle, der bare kan sidde og arbejde med DNA, men min kollega Thomas Simonsen, som er ansat her på museet, han har en mangeårig forskningskarriere, hvor han har arbejdet netop med at ekstrahere DNA, så han kender til de her teknikker og hvordan man lige gør. Mens jeg er mere til at forklare de økologiske mønstre bagefter, når vi har data. Så vi er egentlig i stand til selv at samle og ekstrahere DNA, og noget af DNA-arbejdet, det bliver simpelthen sendt til laboratorier i udlandet. Mens noget af det, jamen det klarer vi så i samarbejde med kolleger på Aarhus Universitet. Vi kan bruge det til at fortælle noget om, hvor er det, de danske guldsmede kommer fra. Det er ret central viden i forhold til at forstå, om når man forvalter bestande, om vi har fat i bestande, der er meget, meget genetisk isoleret og ikke hænger sammen med øvrige europæiske bestande, eller om vi har fat i bestande, hvor den genetiske struktur egentlig er malet ud og ret identisk. Så der sker helt vildt meget med de danske guldsmede, arter, der kommer til sydfra. Og en måde, I kan følge med i det, det er at gå ind på guldsmedeatlas.dk. Der efterhånden, som der bliver registreret nye arter i Danmark, jamen, så figurerer de der. Der kan man følge udbredelseskort osv., og man kan selv deltage. Alle kan være med i projektet.